Hunter. Jeg har en weapon launcher. Der er en på mig. Jeg tager fuld kjole nu. Han har ikke kjole. Jeg tror, han er blind. Han er jo fuldstændig blind, han der. Han skal nu bag ham hele tiden der. Og så er han væk. Han er blind. Jeg var helt. Jeg skal have tech. Vi er med tech, den er meget god. Ja, det er den. Den er voldig. Jeg vil også have en tech i lukken. Altså, du kan bare bruge den som tech. Nu skulle jeg ikke engang tæt på at være en tech, det der. Den er alt for hurtig til at være en tech. Der er nogen, der skyder efter det. Quick. Så dør hun. Hun har valgt døds. Okay. Jeg kan ikke bruge nu. Du er da. Han er søgt et liv. Ja, har han en tagilagge? Nej, det har han ikke. Jeg kan høre noget. Okay, så kommer jeg. Jeg har ikke flere maps. Hans team er der bag os. Quack, næsten. Seriøst, jeg ramte ham for sådan 31. Next. Ja. Han har mange mats. Ja. Vi flækker jo bare alle lige nu. Ja. Du kan godt. Jeg har et matkit. Ja, tak. Det kan jeg godt. Skal vi have den? Jeg synes, at den er bare sådan en bug, man ikke kan samle kul op. Eller ikke en bug. Du. Hvor er der nogen? Den nok. Jeg er fuld blot. Ej, okay, ikke længere. Nu tager den bare lige fra mig.
gefunden, den Big. Den Big, der da genau wer hatte. Nein. Shit, dann. Wie viele Kills hast du? 3. Ja, 5. Au. Belebt. Liebe, liebe. Ja. Du. Eine Muschelte hat er was erledigt. Au! Tschüss! Ja, ja. Ey, das ist komisch. Da kann man den Tag. Die Tor hat still! Der Nutz hat verpickt, er verpickt. Du Sniper nun mit. What? Okay, da, der Spartei-Lied noch. Die Gürtel da, guck mal. Well, wofür war denn Kalender? Ich kram mein Feuer. Der Hand put die. Ein Healer.